Det er i dag den 1. april, og jeg har taget til et arbejdstøj på, som er lidt anderledes end det, jeg plejer at bære her i domkirken. Grunden til det er, at jeg som en del af min ansættelse som sognepræst også er flyverprovst. Og at være flyverprovst betyder, at jeg er ansvarlig for flyvevåbnets præstetjeneste. Jeg skal finde nye præster, når der er brug for det. Jeg skal sørge for, at de kan det, de skal kunne for at kunne begå sig i militære sammenhænge. Og endelig så skal jeg også sørge for at finde de præster, der skal sendes ud, når flyvevåbnet har et bidrag, der skal sendes ud til internationale operationer. Lige nu har vi en præst i gave i Mali sammen med vores transporthelikopter. Og udover at det er et varmt og anderledes sted, så er hun i den situation, at hun som en af de få danske præster kan holde gudstjeneste om søndagen sammen med sin menighed, mens vi andre vi må nøjes med at sende videotransmitterede gudstjenester eller høre dem i radioen. Ansættelsen som flyverprovst har man haft i mange år. Jeg har kun haft to forgængere, Niels Søjten og Wilhelm Werge. Men at min stilling ligger her i Viborg Domkirke, skyldes, at man op til flyvevåbnets 50-års jubilæum i år 2000 ønskede at have en kirke, der kunne kaldes flyvevåbnets kirke. Søværnet har Holmens Kirke, og hæren har Kastelskirken begge i København. Men da flyvevåbnets hovedkvarter ligger i Karup, ønskede man at finde en kirke i nærheden af Karup, og der faldt valget på Viborg Domkirke. Og det har givet tre forskellige tegn, som gør, at man kan se, at det er flyvevåbnets kirke, vi står i nu. Det ene er vores mindesten, der står uden for den søndre korsarm, lige her til venstre for, hvor jeg står. Og den mindesten kan godt ses, selvom kirken er lukket. På den står der, at vi mindes alle dem, som har mistet livet i flyvevåbnets tjeneste. Og nederst på stenen står der den tredje sidste og næstsidste linje af flyvevåbnets sang som en rejseløsten flåde. Nemlig ordene, medens vi med trofast sind sætter al vor gerning ind. Den sten blev afsløret 1. oktober på flyvevåbnets 50-års fødselsdag i år 2000 af kronprins Frederik. 10 år senere fik man så en mindebog herinde i domkirken. Mindebogen er i den montre, som er lige ved siden af mig. Og i den bog står alle navnene og tjenestestederne og dødsdagene på dem, som har mistet livet, mens de var ansat i flyvevåbnet, uanset om de er døde som følge af krigshandlinger, flystyrt, trafikuheld eller for eksempel sygdom. Lige nu har vi 883 navne i, og hvert år bliver der fået nogen til. Og de navne mindes vi, når der bliver lagt en krans ved mindestenen her uden for kirken. Så læser jeg navnene op, og vi takker for deres indsats og beder for flyvevåbnet. Når vi så har haft den lille mindehøjtidlighed, så går vi ind i kirken, og der har vi de sidste mange, mange år haft en koncert i anledning af fødselsdagen, som er lidt mere festlig end mindehøjtiden udenfor. En koncert, hvor prinsens musikkorps spiller herinde i domkirken. Og den koncert er åben for alle. Den er en gave fra flyvevåbnet til sognets og byens beboere, som tak for, at vi må låne domkirken. Og koncerten i år på 70-års fødselsdagen bliver holdt den 3. oktober kl. 3. Så alle er velkomne til flyvevåbnets fødselsdag, både til, når vi lægger krans ude ved mindestenen, og til koncerten bagefter. Velkommen til flyvevåbnets kirke, og tak fordi du lyttede med.